Min største udfordring, det er at få dem til at starte deres virksomhed. Der er mange, der kommer hos os, der tager nogle kurser, og dem er det svært at få dem til at starte noget op. Jeg har haft en masse succes som vejleder. Jeg har rådgivet forskellige slags for iværksættere, enten ved at give dem nogle links, nogle værktøjer, praktiske værktøjer, som de kan bruge, eller også med at komme med en kritisk synspunkt på deres virksomhed. Jeg vil sige, at man skal være åben omkring det med at arbejde med nye danskere. De kan bidrage med en masse anderledes idéer, og de har en ny måde at se tingene på.